No way! De er begge to crack. Jeg hader det her spil. En healer hernede, en healer hernede, en healer lige. En healer lige der. Pow! Dræb ham, gutter! Pow! Yeah! Hey, hey. Selvfølgelig er der nogen, der kan snyde. Hold da op, David han kører bare crazy. Oh my god. Så hold din kæft, kælling. Hol, er du i live? Hol! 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 Johannes! Så hold din kæft, kælling. Er der ikke liv? Er der ikke liv? Okay, læg Oh fuck! Oh you weak ass shit! Ej Johannes, din lille frækker. Hvad? Du kan ikke bare kalde mig. En lille snuskebasse. It hurts my feelings. Kan du også høre det der, Line? Cheers, nice, rolled in on an open fire. Let me take a bite. Jeg tror, det er alt for vild dreng til det her. Og hvis vi styrtede Taber. Nej. Førstepladsen er taberen. Det er taberen. Hun siger, at jeg kommer på bagfra. Det må du sige der. Okay. Det var et fucking crazy move! Nej, Dennis. Okay. Jeg går på mål. Oh, that's a clip, guys. Oh, thank you, Pete. And I need I hate Fuck on that ass. Wow, it's even got a filter. Hvad? Hvad? Hvad er der? Hvor er min stige? Jeg ved ikke, hvor din sti er. Batman! Police Batman! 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 Nej, Batman! Batman! Oh, Batman! Batman! Oh, Batman! Oh, Batman! Oh, man! Oh! Herbal.